så der Glode Gamer her, og i dag er vi tilbage med en ny episode af Battlefield 1. I tog mega godt imod den sidste episode. Eller, ja, 2 likes, virkelig. Det var simpelthen så godt. Jeg har slet ikke regnet med, at vi kunne ramme så mange. Det er lidt underligt, vi siger mange, når de store, ja, de skal have sådan 100.000, før de er glade. Men drenge og piger, vi skal kun have 3. Så har jeg gjort mig glad. Og vi fik ikke skiftet våben, så det er meget ærgerligt. Men ja. Det, I skal ikke lige tage, det er min lille søster, der griner af baggrunden. Hun har fået et eller andet medicin, så hun griner. Og så, ja. Den her kan du godt se. Og så, og min ven han spørger, hvorfor jeg ikke sigter, men som jeg sagde i den sidste video, det er meget bedre at lade være med at sigte med den, fordi at, så er det nemmere at se. Nej, Mark, det er ikke en shotgun, men man har jo stadigvæk ikke sigt. Hvem har sagt det? Ja, men vi tager i hvert fald lige se, så tror jeg, vi løber hen til A. Så. Ja, vi venter lige med vores rocket gun, og så. Skal vi vide, den kommer? Ja, der fik vi den. Så er det bare med at sige. Yep, det var det, jeg tænkte. Vi blev lige taget sådan en tripwire. Men ja, jeg tror bare, vi løber ind på C igen, C-side, fordi at det ser ud til, at de har brug for hjælp, og vi dør simpelthen. Det vi skal have, ikke op, drenge, det er simpelthen en shotgun, så jeg klipper lige til igen. Vi går simpelthen ind i bunkeren nu, jeg ved ikke, om der står nogen, men vi løber i hvert fald ud, kigger og piker. Vi døde simpelthen, nej, drenge. Vi blev one-shottet, så. Han tog gang til anti-rocket gun eller et eller andet. Men jeg tror måske, vi tager anti-tankgranater på bagefter, fordi. Ja, hvorfor ikke? Og vi dør simpelthen på den der. Vi var så tæt på at få alle sammen, men jeg tror, vi får at se nu. Det tror jeg, vi gør. Vi tager i hvert fald stadigvæk shotgun. Vi glemte at tage anti-tankgranater på. Men vi tager lige vores handygun pistol frem. I mundskyld, hun stadig de væk griner. Mia, vil du gerne lige gå ud? Der døde jeg simpelthen. Nej, drenge. Og min lille søster, jeg klipper lige indtil vi er hens ved A. Og drenge, jeg så lige en herovre så. Der fik vi dem simpelthen lige. Jeg tror lige. Vi døde simpelthen. Nej, det går ikke godt, drenge. Men ja. Og piger så, som han siger, det er nok rigtigt. Men vi tager nok lige den her igen, fordi den er old. Det var simpelthen rigtigt, vi skulle have anti-tankgranater på, fordi de er gode at kaste med. I kan jo lige prøve for at se, hvordan sådan en. Man har 2 kast. Og så siger vi kaster den lige der. Kan I få ham? Fik vi ham? Nej, vi var simpelthen så tæt på det. Jeg skulle lige se. Og min ven, han kalder sig noob. Han har måske rank 1 eller et eller andet, fordi at han ikke har spillet. Og vi løber simpelthen hen til A. Jeg ved ikke lige, hvordan vi spawnede ham. Men vi klager i hvert fald overhovedet ikke så. Og det er en tripwire hook. Den skal vi lige passe lidt på. Den tror jeg så. Men ja. Vi stiller os lidt ind i den her. Vi kan jo se, at vi kan springe den i luften, fordi det vil også være. Så kan I hvert fald ikke gemme sig derinde da. Men ja, jeg tror vi løber ned i bunkeren nu. Vi er bayonet charger. Okay, det gør vi ikke. Vi dør simpelthen han af en medic igen. Det går ikke så godt med mig og medic, så. Ja, men jeg tror bare, vi tager shotgun igen og så ned på A. Og vi løber. Og Mark, hvornår går din kanal egentlig op igen? Når jeg får filmprogrammer. Og får en bedre computer måske. Når han får en bedre computer simpelthen, så. Så kan jeg sige, at drenge og piger, så skal I ind på hans kanal, fordi han kommer til at daily uploade 6 videoer på her dag. Nej. Okay, måske så 1. Og der fik jeg et eller andet af min lille søster, jeg ved ikke rigtig, hvad det var.
Vi løber i hvert fald hen og tager se, og vi blev bare ved med at løbe, fordi at, vi ville helst ikke blive skudt. Vi er en blind mus. Okay, der kommer en der. Vi stiller os op på den. Nej, ved du hvad, dreng? Jeg tror simpelthen, vi tager den seje vej. Vi løber op herop. Ligger os her. Og vi bliver simpelthen skudt, og vi dør. Og ja, de skal lige stille sig væk. Og ja, vi I må lige undskylde for det der cut der, fordi det var lige en lille fejltagelse. Jeg ved ikke, om vi kan løbe den her vej op ad de der sten. Det tror jeg måske, vi kan. Kan vi glitche os? Det ser ikke sådan ud, drenge, men så tager vi jo bare en lang vej. Og okay, den skal vi nok ikke lige spille med, men nu der tror jeg, vi tager den der, altså denne her. Fordi den er bare, det kan jeg lige vise, hvordan den fungerer for sådan. Den er sådan meget hurtig til at skyde. Og den er overhovedet ikke sniperagtig, bare lige sådan, I ved det. Så er det ikke, det var den der var fuldstændig. Og det kan være, at vi skal lave en setup-video en gang, fordi at, ja. Det kan jo godt være, at I gerne vil se mit setup. Hvordan døde vi? Jeg troede ikke, han så os, fordi så ville jeg gå hen og snipe ham. Jeg tror, vi tager support nu, fordi at jeg tror simpelthen bare, vi gør. Og ja, vi har scope på den her. Hvis I er nye, så ja. Men vi har i hvert fald C.C, så det er ikke godt, men ja. Og så koncentrerer jeg mig lige der. Det må I lige undskylde. Men ja, den næste episode i hvert fald, den skal jeg nok love for at blive en H1Z1 video. Han tager os med en tankgranat. Drenge og piger, mand. Nu tager vi simpelthen medic. Er I klar på medic-style? Vi tager dem med sprøjten. Prøv at se. Vi tager den med det ondeste våben. One-shot våbnet. Det her, det er det våben. Der er det værste våben. Det her, det er one-shot og det hele. Nej, jeg nåede det ikke. Oh shit. Og vi løber bag ved ham her, og så tror jeg bare løber op, kigger, der står ikke nogen. Vi sætter en reloader. Vi reloader simpelthen, drenge. Vi sigter, vi tager sigte. Vi tager sigte. Og vi døde simpelthen. Den der gun der, hvis vi kan få fat i den, drenge, en dag, og så vil jeg være mega glad, fordi den er, den er god. Og vi skifter lige hurtigt pistol, og vi tager, ja, og så, ja. Men jeg løber i hvert fald lige hen til bunkeren. Så, nu tror jeg simpelthen, der kommer nogen. Det ser i hvert fald ud til. Hvad? Han skutter simpelthen igennem smoken på en eller anden underlig måde. Han kunne åbenbart se os, og der blev vi lige skudt væk og det hele. Den her bane, den er rigtig god, som spiller Conquest. Vi så der nemlig noget herude, hvor der var sådan nogle bunker, og der er en OP at være shotgun i. Altså, du kan bare få alle derinde. Jeg fik et game, hvor jeg fik 50 kills. Men 50 kills er ikke så meget. Det er det for en level 25. Vi dør simpelthen igen til ham. Jeg ved ikke. Jeg tror, vi tager bagindgangen nu, så. For hvis vi kan hen og få se, så vil det være lækkert. Og så spiller vi, selvfølgelig spawner vi det sted, der er længst. Men ja, jeg tror, vi tager sniper så bagefter, for det vil nok også være lidt godt. Men ja. Vi er bagved dem, så. Hvis de kommer ind nu, så. Og så. Hop, der spawner en. Blev du simpelthen taget sentry kittet? Nå, det var godt nok ikke så sjovt, fordi. Yep, det blev simpelthen taget. Og det er sådan en sentry, der har mega meget liv, hvis I nok have noget dyne. Roxy gun, hvis vi skal have ham eller sådan noget.
Men jeg tror, hvis man kan overmande ham, hvis man bajonet charger ind i ham. Og vi må lige ønske, at prøve at snipe mændene. Der fik vi simpelthen ind igen. Level 26, drenge og piger. Let's go. Vi løber ned i bunkeren igen. Den her gang der går vi simpelthen ind bagfra. Og hvis vi kan nå, så plejer man bare at stille sig herned. Så trykker man lige X, og så kan man lige holde her og der. Men det tror jeg ikke, jeg vil gøre for jer, fordi det... Vi løber i hvert fald lige hurtigt op, fordi at... Og der! Nej, vi døde. Vi blev simpelthen ikke spillet over, men ja, vi tabte i hvert fald. Tusind tak, fordi I gad se med på den her video, og hvis I godt kunne, så husk at smide et like og subscribe, og klik på den her lille klokke, og så må vi bare, og notifikationer, og så ses vi bare. Bye bye.